Hey guys, Tariff here. So today I'm going to show you one of the most clutch wins that we ever had as a team. So both me and Fizzleboy died, but Winnis here ended up clutching the round and winning it all. It was intense, but somehow we managed it. So we do speak in a native language, but I hope it's alright. And also, I just wanted to ask you guys, or just wanted to hear you guys' opinion on what kind of videos do you want to see next. I'm thinking about doing some more guide videos and stuff like that, so let me know in the comments about what you think, and yeah. Hope you enjoy this gameplay. Let's go. I don't see Nihil's at all. Hey, bot, you can't cross with that. Getting shot at. Get there or no? Recharging my shields. Get my shield to recharge. Oh, we skip back here, pal. Come, we skip back. Der er en tæt på. Ingen dømmes. Han er low, fucking low. Fucking low. Fuck, jeg kan ikke, mand. De der bomber, man. De gør mig ordentligt langsomt. Der er ingen lige uden foran, der prøver at flygge mig. Kom an nu. Shields. Don't on. Come on. Let go and one more. Shots fired. And they're hitting me. Jeg har ikke mere. Er der nogen, der er skjold? Er nogen, der er skjold, Markus? Loot dem, der ligger fucking meget loot under den anden sted. Ikke push for mig, Jonas. Lidt der. Kom, der er lort at pushe det der. Kom, de er low, man. Han er low, man. Jeg kan ikke gøre noget, man. Der er ordentligt lort at pushe det der. Hvorfor blev vi ikke inde i huset? Jeg tager et Phoenix-skid. Jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg har ikke en skid noget hende nu. Og jeg skal have ammo. Jeg har slet ikke noget ammo. Ja, jeg har slet ikke noget ammo. Jeg ser noget om dem. You will find something here. Yada yada yada. One sec, healing up. Satan shield healing ya. Just cover you. Interesting sensation. Up a bang. Administering medical aid. Recharging my shield. Recharging shield. Fuck, man. Fuck, jeg spumper på mig.
Fuck, han er lige dommen. Hvor er han? Oppe på bakken der? Fuck. Hvor er han, Marcus? Ja, han er, jeg ved ikke, han var tæt på. I suggest we do some research in this area. Take him. Lige der, ovenpå, ovenpå banken, tæt på, tæt på, tæt på. Lige der, lige der, lige der. Og lige derop. Der er en fucking tæt på, Jacob, der er en fucking fucking tæt på. Jo, vi har jo ikke grin. Hvor mange folk er her? Der var en. Fik ham, fik ham. Ja, det er også, jeg har sagt det. Jeg er nede. Jeg kan ikke få dig. Vi må bare prøve, hold nu op. Marcus, kan du plante dig måske? Eller skader dig på mig? Skader for mig. Nej, lige bag dig, Marcus. Bag dig, han skyder dig måske. Han løber op lige bag dig. Bag stenen. Gør noget. Marcus, kom så, mand. Det kan jeg godt. Der er fire skotskæmper, og så til. Ja, vi skulle have løbet meget hurtigt, jeg så den slet ikke. Jeg kan måske komme op på dem. Nå, lort. Det er den der gode der. Så, den er syg, den der shotgun, man. Ja. Shotgun. Shotgun time, baby. Han har den også. What? Er han ikke død? Hvor nu? Godt lad, Marcus. Kan du nå at tage os? Det er du fucking heldig. Hvor skal jeg heale? Jo, lige det ude foran, der skal han også bare lige ud på ringen lidt. Åh, ja. Det vil også bare være sygt. Kan du, Marcus? Ej, vel? Jeg er sådan noget at kan jeg sunke ned? Det er spillet, det der! Han er bare heldig, Marcus. Han rammer ham lige med kastestjernen. Fuck, et spil, det der, Marcus. Sindssygt! And that, ladies and gentlemen, was what happened. Hope you enjoyed this video and that I'll see you in the next one. I'll try and get some more recordings with my voice included and some more great videos. Don't forget to let me know what you think in the comments below. And don't forget to like, sub and share. And I'll see you guys in the next one. Goodbye.